I hjertet af Paris ligger verdens ældste litografiske trykkeri. For mere end 100 år siden arbejdede en række af tidens store kunstnere med en ny kunstform, litografiet. De arbejdede for Auguste Clos, som var ham, der grundlagde trykkeriet i 1896. Jeg hedder Simon Bang, og jeg er kunstmaler, og jeg er blevet inviteret af Atelier Clos for at skabe 2 litografiske tryk. Kort efter ankomsten til Paris er jeg allerede i gang med at arbejde på min første sten. Det er en kalksten, jeg maler på. Jeg har overført mit motiv spejlvendt på stenen og har markeret de væsentlige dele af motivet, som jeg tegner op med litografisk kridt eller maler med tuschlavering. Jeg tester de forskellige måder kridt og pensler virker på. Nu behandler litografen Thomas stenen med en let syreopløsning, som fremhæver det, jeg har tegnet. Stenen efterbehandles med forskellige processer, før den er klar til tryk. Thomas blander den første farve. For første færd er der tale om et tæt samarbejde mellem litografen, assistenterne og kunstneren. Maskinen justeres, så der ikke er mispas. Litografiet er ved at tage form. Farve efter farve køres igennem maskinen, og efter hvert farveskift rengøres valserne. Undervejs arbejdes der videre på stenen. En kompliceret proces mellem viden, kunstneriske idéer og tekniske muligheder. Hver dag serveres der varm mad i trykkeriet. En ordning, den danske ejer Peter Bramsen indførte i 1960'erne, så hans litografer og ansatte blev og spiste i trykkeriet. Ja, nu står jeg inde på Atelier Clos og arbejder på at male min sten her lørdag eftermiddag. Ja, så er der over fred, og må vi se på mandag, og vi når vores tidsplaner for næste sten.